Спой песенку. Хоть я и не слышу волшебное слово, пожалуйста, я все же спою. Ведь ты же мой друг. Я буду Потанцуй. жить без танцев не могу. Как же он реагирует? Реагирует на касание. Окей. Og under inspektionen, jamen, det er selvfølgelig, de har kun fået lov til at inspicere banen, køre igennem banen, så det er selvfølgelig svært for dem lige at vurdere, hvor meget skal jeg godkendt nede i de sidste porter her også. Men hun gennemfører, der bare står og kommer ind på en 20. plads. Top 10 placering, det er ude at køre. Noget, hvis man har en følelse af, at det løb, man har fået sat sammen hernede over, ikke har været helt optimalt. Det har det jo ikke. Nogle af svingene har jo en god følelse, men så er det altså de her, når vi får dem, så sætter hovedet med her, hvor kommer lidt sent på porten. Nicole, Vicky. Første ord Расскажи что-нибудь смешное. Сначала накорми меня. Давай поиграем. Отличная идея. Давай, я научу тебя своему языку. Den er blevet lavet om nu til Повторяй за мной. en gammel klassisk kombination, hvor man havde en løber, der kørte først et styrtløb om morgenen, og så et slalomløb hen over midterbanen, hvor man nu vælger at sige, at man kører en styrtløbsspecialist og en teknisk specialist, en slalomspecialist bagefter. Помощь. Ада. Nej, ikke sådan de store udsving i Argentina, og selvfølgelig jeg sætter, altså ikke vil jeg sige næsten selvfølgelig, men man sætter noget tid til nedover, men man får egentlig sat svingene godt tidligt op, får egentlig kommet godt igennem, så man laver ikke de der kæmpe store opbremsninger. Люди лучше меня. Есть их множество пород. Всем привет! Sidste spring ned for BG her, og kommer ind på en 21. plads.